Jamen, velkommen til Søren Bøving. Du er CEO i Scape Technologies, og værsgo, du har 10 minutter. Tak for det, og tak for interessen, jeg har det lyttet på. Jeg står her i vores showroom foran en af vores opstillinger, hvor vi tester forskellige opsamlinger af emner for kunder. Det kan være sådan som den her, og det er det, der ligesom er vores speciale. Men hvis vi er om næste slide, så kan I fortælle lidt mere om det. Vi er et selskab, der arbejder med avancerede robotløsninger. Vi er først og fremmest et softwareselskab, og vi har leveret i mange år til bilindustrien. Og de seneste år her, der har vi også taget hul på levering til SMB, altså små og mellemstore virksomheder med nogle enklere løsninger, og til den meget hurtigt voksende logistik- og distributionsindustri. Selskabet er stiftet tilbage på STU her i Odense, som mange andre robotvirksomheder også. Vi har nu godt 20 medarbejdere i Danmark og i Tyskland, plus cirka 20 medarbejdere også i vores joint venture-selskab i Kina. Vores største aktionær, det er også en kinesisk aktionær, det er et børsnoteret kinesisk selskab, som også er vores kinesiske samarbejdspartner. Og udover det, så er vi jo listet på Nasdaq, som vi ved, og så har jeg har nogle aktier, vores grundlægger og stifter, Denker, har også et antal aktier, og så har vi vores formand, så vi er faktisk de største aktionærer. Nederst på den her slide, der kan I se vores omsætning, hvordan den udvikler sig, og i slutningen af 2019 blev vi jo ramt af en nedgang i bilindustrien, og 2020 har der været corona. Men vi har altså faktisk fået catchet op på tingene i 2021 og har en guidance på vores omsætning i 2021 på mellem 6,5 og 8 millioner, som altså er lige så meget som 19 og 20 til sammen. Så det er tilbage på rette spor, og det kommer jeg også tilbage til på min sidste slide med nogle af de seneste nyheder. Ud til højre her kan jeg se nogle af de kunder, vi har arbejdet med og arbejder med stadigvæk. BMW, Folkevogn, Ford osv., men vi er også på vej ud i andre industrier end bilindustrien. Næste slide. Og det vi så laver, det er så det, der hedder bin-picking, og som jeg lige viste med opstillingen her bag mig, så handler det om at få en robot til at opsamle ting, der ligger vilkårligt nede i en kasse. Og det lyder jo meget enkelt, men det er faktisk ret avanceret for en robot. Og det handler om, det er at udstyre den med kameraer, sådan at den kan se emnerne og samle dem op og aflevere dem præcist ind i for eksempel en svejsemaskine. Det er godt for arbejdsmiljøet, og det sparer virksomhederne for arbejdskraft, og det er altså en del af en automatisering, som har været på vej i lang tid, og været et ønske om i lang tid at kunne løse den her disciplin. Næste slide. Så det vi leverer, det er først og fremmest software, men vi har altså også udviklet over de senere år en række hardwarekomponenter, som øger vores omsætning, men som også gør det enklere at sætte løsningerne op, så de i høj grad netop er en standardiseret løsning, som er fleksibel, som vi kan bygge sammen med en modulær løsning, forskellige software løsninger, eller softwaremoduler, forskellige hardwaremoduler, som udgør den samlede løsning. Og så oven i det har vi selvfølgelig en række services, som også er en voksende forretningsområde for os med support, services, kvalitetssikring, nye emner, der skal trænes ind hos kunden osv. Så det er også en voksende forretning for os. Næste slide. Og det betyder, at når vi har det her super standardiserede og super fleksible system, så kan vi levere løsninger, der kan sættes sammen på mange, mange forskellige måder. Her ser I nogle eksempler på løsninger, vi har leveret til forskellige kunder. Det kan være to robotter, der arbejder sammen. Det kan være kameraer, der er monteret som den her ovenover robotten. Det kan være kameraer monteret på robotten. Det kan være kameraer, der kører på en slider hen over flere bins. Den fleksibilitet har vi samtidig med, at fordi det er standardiseret og det er fleksibelt, så kan vi altså levere en super, super stabil løsning, og det er jo det, man har sat pris på i bilindustrien, som sætter sindssygt høje krav til stabiliteten i sådan nogle systemer. Det har vi så taget videre til at kunne arbejde med andre brancher nu, så med vores ease of use, som vi introducerede for et års tid siden, der har vi nu mulighed for at gå ud til små og mellemstore virksomheder også, som ikke har så store robot-erfaringer, men alligevel kan begrede den her type løsninger. Næste slide. Så vil jeg lige sige lidt om Kina. Jeg nævnte lige i starten, at vores største aktionær, det er et kinesisk selskab.
Og det er også det selskab, vi arbejder sammen med i Kina, hvor vi har et fælles joint venture-selskab. Det har været en stor fordel for os her i, under corona, hvor Kina jo ret hurtigt, selvom det er der, det stammede fra, så kan blive meget hurtigt igennem coronakrisen med nogle meget hårde restriktioner, må man sige. Men de kommer altså igen og holdt gang i deres gang i julen i Kina. Og det betyder, at 40%, omkring 40% af vores omsætning i år, bliver faktisk baseret på, på vores selskab i Kina. Og næste år regner vi også fortsat med en stor vækst i Kina. Det er jo verdens største bilmarked, det er verdens største robotmarked, det er verdens største distributionsmarked, som vi er gået ind på. Så vores forventninger til Kina er faktisk ret store, og det har været en stor fordel for os under covid-19-krisen, hvor Tyskland jo, som ellers har været et stort marked for os, har lukket meget ned, at vi har haft det her kinesiske marked og kunne fortsætte med at arbejde på. Ja, næste slide. Er der så et marked derude? Ja, altså vi er sådan set, man kan sige, heldige på den måde, at det marked, vi arbejder på, det er også nogle af de allerstørste markeder inden for robotindustrien generelt. Over til venstre i billedet her, der ser vi, hvor mange installationer, der er lavet af industrirobotter, og der kan man jo se, at det er altså helt overvejende, at bilindustrien fortsat dominerer, ikke kun bilfabrikanter, men også deres underleverandører, det er dem, der er de store, store aftagere af robotter, og det er vores primære marked, og det er et marked, vi fortsætter med at vækste på og være på. Men vi vil også godt være mindre afhængige af det marked, og derfor bevæger vi os ind på andre områder, som jeg nævner distribution, længere ned i værdikæden også, og generelt metal- og plastindustri. De konkrete arbejdsopgaver, som vores system kan være en del af, det kan være det, at når vi ser på billedet herunder, bilen med de mange dele, det er for eksempel svejse, altså når man skal svejse mange forskellige dele sammen til en bil, og det kan også være almindelig håndtering af emner på den ene eller på den anden måde. Og det er også de største områder, man anvender robotter på. Og svejse, især svejsning, altså det at svejse dele sammen, er faktisk interessant for os. Fordi når vi ser væksten på elbilmarkedet, så måden man laver elbiler på, det er, at man sætter dem sammen med mange, mange forskellige små dele. Faktisk flere end almindelige biler, fordi de skal have den der stabilitet, som de ikke har, når de ikke har nogen motor i karosseriet, og det får man ved at svejse sammen med mange forskellige dele. Så der er mange, mange forskellige dele, der skal svejse sammen for at bygge en elbil, og der ser vi også en stor markedsmulighed for os. Så det at arbejde med at samle emner op fra flere forskellige bins, kasser, som skal ind i et svejseapparat, det er faktisk et stort markedsområde for os. Næste slide. Her ser vi lidt om vores finanser, og som jeg sagde, så var det jo ikke nogen hemmelighed, at 19 og 20 har været ret dårlige på grund af de her eksterne omstændigheder. Vi så allerede i første halvår i 2021, at vi voksede i forhold til første halvår i 2020 fra 0,9 millioner til næsten 3,5 millioner, og det var altså primært baseret på det kinesiske marked. Vi havde også et bedre resultat på halvåret. Vi har fået adgang til flere markeder ud over bilindustrien. Og så har vi så med udgangspunkt i det kinesiske marked, hvor vi har set en meget stor vækst i distribution af pakker, fordi der bliver lavet mere onlinehandel, og det er jo vokset eksplosivt under coronaen. Så har vi udviklet det, vi kalder en Scape Package Picker. Så de nye produkter, vi har introduceret i år, det har været Package Picker til logistik- og distributionsmarkedet. Og så en, det vi kalder en easy picker og en mini picker til små og mellemstore virksomheder. Så vores guidance for 2021, det er et negativt driftsresultat på godt 11 millioner, men en omsætning, der er større end 20 og 19 har været til sammen. Og det er jo så heldigvis understøttet af, at der også er kommet ordre ind, at det som er kommet hul på det igen, også på vores primære marked i Tyskland. Næste slide. Og det er sådan set det, vi kan se her, at det er nogle af de seneste nyheder fra os. Vi har meldt ud i det her kvartal. Så sent som i dag faktisk, i går sidst på dagen, fik vi en ordre fra dem, der hedder Heiko, som er en stor tysk industrikoncern. De købte deres første vindpikker af os nu, og der er mere potentiale der. Broen, som er en dansk kunde, som laver ventiler,
De bestilte anlæg nummer to, efter at bestilte et anlæg også sidste år. Så det er en glad kunde, der fortsætter med at bestille. Og så i november måned fik en ordre fra en ny tysk partner, der hedder BVM, som leverer den her type anlæg til industrien. Så vi er rigtig glade for at se, at i det tyske marked, der er de altså, nu er de endelig ligesom om på den anden side. Selvom der stadig er problemer med corona, så er der nogle ophobede investeringsbehov, som der nu er gået hul på og siger, nu er vi altså nødt til at gøre noget, vi skal videre, der skal investeres i ny teknologi og automation. Det var faktisk, hvad jeg havde tænkt at gøre på den meget korte tid til rådighed her, men ja. Det synes vi holder til. Det er jo helt urimeligt, Søren, men sådan er vilkårene jo her i dag i hvert fald. Men Søren, lad os lige prøve at drøfte det her med bilindustrien sådan helt generelt, fordi det ser jo faktisk ud, som om der er kommet hul på det igen. Er det fordi løsningen passer, eller er det fordi, der generelt er et marketoptik? Kan man sige noget om det? Ja, jeg vil sige, det er jo faktisk begge dele. Altså det med binpicking, det har været en løsning, der har været talt om i mange år, men som kun ganske, ganske få har kunne løse, og vi har så været en af dem, der har løst det allerbedst. Og det er jo det, som i min fortolkning bilindustrien har fået øje på, og nogle store spillere i industrien har fået øje på. Og det havde de sådan set også fået øje på for et par år siden, men så fik vi den her nedgang, hvor de først skulle finde ud af at lave omstillingen til elbiler, og det betyder, at de investerede ikke så meget i de eksisterende fabrikker, som vi ellers havde været vant til. Og så kom coronakrisen, hvor jo hele det tyske marked blev lukket rigtig meget ned. Men vi har faktisk sindssygt travlt. Vi har mange, mange flere projekter, vi arbejder på, end vi har set i flere år. Og det vil sige, at vi oplever i hvert fald, at nu er de klar over, at nu skal der ske noget. Og der bliver jo bygget nye og planlagt nye fabrikker, nye elbilsfabrikker. Og det er jo for os et spørgsmål om, at det gælder at være med på det, så vi bliver en del af de planer, når der bliver planlagt nye fabrikker, at vi bliver del af den planlægning, når man planlægger en linje, at der skal være binpicker, sådan en instruktionslinje. Ja, så der er noget simpelthen på bilindustrien som helhed. Der er en omstilling i gang og så videre. Så vil man sige, at bilindustrien er jo andet end Tyskland. Men, ja. Men der er jo kommet en ny regering i Tyskland, som har digitalisering øverst på dagsordenen. Kommer det til at have nogen indflydelse på jer? Ja, det bliver for eksempel nemmere for os at supportere vores kunder. Det er jo rigtigt nok, at de har været temmelig meget bagud på digitalisering i Tyskland. Det har gjort det lidt vanskeligt. Man har været nødt til at være meget til stede ude på fabrikkerne for at supportere tingene. Vi arbejder jo med, at vi kan supportere kunderne remote, og det kan vi i højere og højere grad gøre også i Tyskland. Men du har jo også ret i, at det er ikke kun det tyske marked, og der ser vi faktisk også nu flere og flere henvendelser fra for eksempel USA, og det var også en del af vores planer for at gå over siden indtil der gik lidt krise i alting. Men igen, også fra USA får vi nu henvendelser, som er meget spændende for os. Så det vi egentlig, så hvis man investerer i Scape, så vil man bare se, at det vil rulle ind med, altså håber vi selvfølgelig, men der vil komme nogle ordre jævnt hen, ligesom I annoncerer nu. Er det sådan, I har tænkt jer at gøre det sådan over for os som investorer? Altså jeg ser det sådan, at vi havde, da vi lavede vores IPO i 2018, i november 2018, der havde vi en plan, som er blevet forsinket af den her lille bump på vejen i bilindustrien, og så er det meget store bump, der hedder COVID-19. Nu er vi ved at være på den rigtige side af det, og så ser jeg sådan set ingen grund til at tro andet, end at den vækstplan, vi fremlagde dengang, at den nu kan få fart igen. Så tror jeg, der er mange, der lidt det her med Kina, altså det må jo være en kæmpe fordel at have en lokal partner kontra at være et lille dansk selskab, som skal sælge noget på et kinesisk marked. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad det giver af fordele at have den her partner, men måske også, hvilke udfordringer det har? Ja, vi gjorde det, da vi oprindeligt lavede aftalen. Vi fik jo en henvendelse fra selskabet, der hedder Maxonic, tilbage i 2015, tror jeg det var, at de havde fået øje på vores teknologi, og de havde det her boomende robotmarked i Kina, som de gerne ville være en del af, og de ville gerne bruge os som en spydspids for at få hul på de marked. Og vi lavede så den aftale dengang, at det handler om at være i samme båd, og derfor investerede de i Scape, og vi lavede et fælles joint venture-selskab derude, sådan at vi har fælles interesser. Og det har været en kæmpe fordel for os, fordi vi har så nogen, som fuldstændig deler vores interesser,
som kender markedet, som kender kulturen, som har netværket, og derved kan bygge forretningen op. Og det har faktisk også betydet, at vi på nogle områder har været i stand til at købe billigere ind, fordi der er nogle af de komponenter, nogle af de hardware-komponenter, vi skal bruge, at dem kunne vi så se, at dem kan vi faktisk købe billigere i Kina, men vi kan gøre det, vi kan sikre kvaliteten osv., fordi vi har et selskab derude. Så det er en kæmpe fordel. Og en anden fordel, det er, at det går meget, meget, meget stærkt med robotteknologien i Kina. Det er jo et erklæret mål for Kina at være førende på robotteknologi. Så det går super stærkt. Så vi har jo førstehånds adgang til al den udvikling, der sker i Kina. Og vi kan sådan set se det som et kæmpestort testmarked. Og det var også derfor, at vi fik udviklet vores, det vi kalder package pickeren, distributionsmarked, fordi det er så stort i Kina. Der var en kinesisk virksomhed, der henvendte sig til vores kinesiske selskab, siger, kan I løse sådan et problem her? Så gik vi i gang med at udvikle det, og har nu det som en standardløsning. Så det er, der er mange, mange fordele ved at være på det kinesiske marked med den vækst, det har, og den udvikling, der sker der. Og bare lige sådan, det er dem, der sælger til andre kinesere. Er det sådan at forstå? Du har ikke noget med det at gøre, står og sige. Nej, det er vores joint venture-selskab, som vi ejer en del af. Der er ansat lokale folk, og det er dem, der arbejder på det kinesiske marked. Selvfølgelig får de fra tid til anden støtte for os på tekniksiden, og vi er også, det har vi ikke været et stykke tid nu, men ellers har vi også jævnligt i Kina jo, og følger det meget tæt. Men for at rigtig få succes, så skal man altså have lokale folk, som kender kulturen og markedet og har netværket. Bare lige for at forstå det, hvis I sælger til én kunde i Kina, hvad giver det så cirka i revenue? Kan man sige det? Er det et umuligt spørgsmål? Ja, nej, vi har faktisk lavet sådan, vi har lavet en rammeaftale med vores joint venture-selskab om en bestemt mængde af licenser, som de aftager, og det er stigende år for år, og så håndterer vi det på den måde, for det kan være meget forskelligt, hvilke priser de kan få fra kunde til kunde. Okay. Så vi har sat nogle rammer op, som de kan arbejde indenfor, og som sikrer også en omsætning. Cool. Så tiden er desværre gået. Jeg siger tusind tak, fordi du var med. Det var meget spændende. Jeg håber, vi ses igen. Tak fordi du var med. Rigtig god dag. Lige meget.